eftermiddag, kære fugleven, og velkommen til Kanal Pip, dine ører i vildmarken. Sæt dig godt til rette og slå lyttebøfferne ud, for som sædvanligt går vi direkte til foderkuglerne. Værsgo til den første fugl her i radioen. Var det skiltet, Sviske? Ja, lille Otto, det var det. Ej, prøv lige at dufte stille. Man kan allerede dufte harpiksen. Den baltiske bjergpoppel venter. Det er gearkassen, du kan lugte. Ikke en bjergboble. Brød bluesnap. Bjergpoplen er verdens ældste træ, Stella. Jernspur. Jernspur. Den vokser udelukket i højt beliggende egne, hvor nærings- og lysforhold er. Hvor er der smink der nu? Skulle vi måske ikke ud og spise, Otto? Jo, det skal vi også. Efter poplen. Men altså, du er der andre meget pæn. Dum pap. Meget pæn. Ja, Sviske. Jeg synes, at det er pænt nok nu. Ja, det spejler jeg alligevel alt for min til dig. Så halløjsa, gul vipstjert. Sidder du og siger, at jeg er fed, eller hvad? Fed? Nej, altså, men du har jo ikke brug for alt den sminke. Du er smuk, som du er. Ikke? Gul vipstjert. Altså, hvis jeg synes, du er fed, så havde jeg da nok ikke købt denne her til dig, vel? Hvad er det? Kvik, kvik. En lille chokoladefrø til mine udkårne. Jeg er ikke sulten. Kom nu, skat. Den er lækker. Se. Nej, tak, Otto. Jamen, den er med lækkert fyld og det hele. For den skildpadde væk. Det er en frø, Stella. Kom nu. Du kan godt lide. Nej, siger jeg jo. Lad være. Bare en lille bid, Sviske. Lad være med at kalde mig det. Jamen, det er jo bare en lille chokoladefrø, der gerne vil spises af en lille sviske. Det er bare en lille chokoladefrø, der gerne vil hoppe ud over en lille skrænt. Nej, skat! Jo, Otto! Hold op, Stella! Så sig mig, hvorfor jeg skal æde den skrådfrø. Fordi det er en særlig slags, Stella, som næsten ikke feder. Så spis den dog selv, hvis du er så vild med den. Nej, den er jo til dig. Spis den nu, den er lækker. Nej, jeg er ikke sulten. Kvæk, kvæk, lille Otto. Hold op, og jeg er ikke lille. Kom så. Stella, den frø er til dig. Nej, lille Otto. Du spiser den frø, om jeg så skal tvinge den i dig. Godt. Du vinder. Så er det her. Jo, nej, Stella! Jo, lille Otto. Nej! Nej, lille Otto. Fordi, Stella, jeg er... Boblen, Otto. Jeg vil gerne spørge dig om noget. Min lille Otto. Sviske. Turtelue.